har en ekstrem travl hver dag, fordi at jeg træner så meget, som jeg gør. Jeg får ikke altid lavet mine lektier, og det gør, at jeg får dårlig samvittighed. Jeg gider ikke være ham, der sidder bagerst i klassen og ikke rækker hånden op. Det er ekstremt nemt at komme i gang med lektier online. Du logger bare ind med dit Unilogin. Her på forsiden vælger man, hvilket fag man gerne vil have hjælp til. Så skal jeg vælge klassetrin, og så skal man bare bruge sit Unilogin. Og her skriver man så, hvad man gerne vil have hjælp til. Hej og velkommen til Lektie Online. Jeg hedder Axel. Kan du høre mig? Jeg kommer oprindeligt fra Tyskland, men jeg læser i Aarhus. Og så er jeg samtidig en af 250 lektiehjælpere på Lektie Online. Jeg synes, det er super fedt at komme herned en gang imellem og give de unge en hånd med deres lektier. Jeg kan se, at du gerne vil have hjælp til noget rumfang. Jeg kan ikke lige helt finde ud af opgaven, så jeg vil gerne bede om noget hjælp. Hvordan lyder din opgavestilling? På Skanderborg Festival er der mulighed for at overnatte i en såkaldt Can Sleep. Det er en dåse i stort format. Prøv at tegne en skitse på tavlen. Det gør det nemmere at forestille sig dåsen. Okay, nu kan jeg vel opstille en formel for rumfanget. Jeps, kender du den? Ja. På Lektie Online giver vi ikke svarene til eleverne. Det vi gør, er, at vi guider dem i processen til at finde svarene. Det virker til, at du har fået rigtig godt styr på det med formler nu. Super, tusind tak for hjælpen. Dem, der sidder og hjælper, de er rigtig gode til at forklare opgaverne. Lektiehjælperne er rigtig dygtige til at hjælpe dig med lektierne. Altså, Lektie Online har hjulpet mig rigtig meget, når mine forældre de ikke har haft mulighed for at hjælpe mig med opgaverne. Så synes jeg, det er fedt, at jeg bare kan blive ved med at spørge, indtil jeg forstår det. Når jeg bruger Lektie Online, så får jeg altid lavet mine lektier. Og så får jeg tid til det, jeg helst vil.